Jeg vil også lige starte med sådan en indflyvning, ja. Jeg er 61, og jeg har haft min spiseforstyrrelse siden jeg var 4-5 år. Og dengang var der jo slet ikke noget, der hed spiseforstyrrelser. Eller i hvert fald ikke, at man var bevidst om. Så det har været en lang følgesvend, som har været forbundet med alle mulige kaotiske følelser, altså katastrofetanker og skyld og skam og den der forkerthed, som jeg tror mange med spiseforstyrrelse føler. Og så havne et sted som her, hvor al den der forkerthed pludselig er blæst væk, fordi man ikke er alene, selvom at man har følt sig ensom et helt liv. Jeg har haft min spiseforstyrrelse BD siden en meget ung alder. Hvis jeg tænker tilbage, har jeg kunnet se en masse symptomer helt ned til jeg var før teenager. Ofte møder vi faktisk folk, som siger, jamen det er jo ikke anoreksi, så det kan ikke være så alvorligt. Men som vi ser det her hos os i kompetencecentret, så er en spiseforstyrrelse en psykisk lidelse. Kernen er det samme, de psykiske symptomer er det samme, og så kommer den til udtryk på forskellig vis. Den største misforståelse omkring BD er, at man overspiser, fordi man synes, det er sjovt og lækkert. Man overspiser, fordi man har et kontroltab i både handling og tanker. Man er i en boble, hvor man ikke kan styre sig selv, og tiden går lige pludselig med noget, man slet ikke har valgt. Og så kommer der en utrolig skam bagefter, hvor man føler, at man er helt alene i verden, og at man er det værste menneske på jorden. Jamen altså, den alt overskyggende effekt er, at jeg har holdt op med at overspise. Det er så vildt. Der er ikke nogen overspisninger mere. Og jeg har ikke engang lyst til dem, eller trang til dem. Jeg har holdt op med at flytte ind i køleskabet, som jeg kalder det. Jeg ser heller ikke mig selv med at sådan gå hvileløst rundt og lede efter det, hvor man nu har gemt det sidste. så det er jo helt livsomvæltende.